Der skal være sådan en kran. Det er mig. Jeg kan ikke dreje så hurtigt sådan. Hej. Det der skin ser mærkeligt ud i grøn og rød. Og gul. Jeg synes heller, at du burde være rød. Jeg tænker ikke en fisk er sammen. Nej. Nej. lige kigger den ned sådan. Ej, okay. Ja. Nej. Hjælp. Hvorfor er det, jeg ikke får noget våben? Du vil dø, så løber ikke over til dig. Haha, stinks. Det går, at de bliver lidt særlig på dem. Stink. Stink. Hey, hello. Hey, med mig, mate, HB. Very nice. Kender du det her, mig der ligger her? Altså det er set før, ikke så meget i dag. Nej, vi har også kun lige startet. Ja. Det er Daniel kommer. Okay. Han er one shot. Et HP så en. En over syd med et HP. Han har et HP. Got him. Nice. Han er knocked. Han svendte HP, han low. Han svendte. Han har et HP også. Kan du have dem der? Han har 1 HP stadig. Hvordan fanden er han ikke død? Jeg er stadigvæk ikke i nærheden af dig. Okay, jeg tager bare ham med. Idiot. Nice. Hun low. Har low. Ej, fuck. Hun er lige get ya, I'm not down again! Hey, it's Billy! Hvad er det? Det er min, den der. Og det er ikke min RPG'en. Og det er min, den nye der, ja. Jeg skal reload! Oh my god, jeg blev ramt af et eller andet. Jeg kører virkelig under. Han er lige... Gæt, hvor jeg er hen! It's Billy time! Hey. Nice! Woohoo! Så, launch battle. Så, launch battle. Jeg har ikke launch battle, det er her. Arisa! Hej! Hej! Okay, hvad fanden laver han? What the f- ja. Han stikkede til den. Jeg stikker den. Det går, at der er 5 sekunder endnu. Han er lige ved siden af. Jeg stikker den. What the fuck? Prøv lige så stille. Det er deroppe på dit hoved, ikke? Herfra. Det ligner sådan to blæksprutter, der kysser, fordi at... Nåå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  Fordi det er sådan lidt, det er sådan en lille mund, det der ved siden. Fuck. Okay. Det ligger klam ud af tog, vand lidt på hovedet. Der er sgu rigtig klam, når der kommer børn om lidt. Der er der flere. Der er en, der er låget. Ja. Også en her. Jeg tror, det er ham, der er. Han er låget, ja. Oh god, han kom sgu flyvende. Ja, han har bare en combat, den gør lidt noget bedre end... Ja, det gør han. Han kan tage 4 skud, når jeg kan tage 1 eller sådan noget. Det er fucking broken. Ja, den er fucking langsom. Pumpen, det er helt vildt. Ja, der er også en her med mig. Og hun elder danser. Hvordan føles det? Ha! Så skal du også lige elder danser. Hvor fanden er den her? Jeg kan ikke finde den.
Jeg tror, de er væk. Ja, det er simpelthen uheldigt. Jamen, så kommer jeg da bare ned, hvis det skal være sådan. Mm-hmm. Jeg har en mini til dig. Jeg har den nye shotgun her. Jeg kan høre en vending. Det kan jeg også. Det er min. Kæmpe min. Fordi jeg har sikkert en combat til mig. Combat. Hjælp mig, hjælp mig, hjælp mig. Åh, oh, jeg kan godt komme ned der. Hjælp! Åh. Det klarer du fint selv, kan man sige. Kom her, kom her, kom her, kom her. Kan man heal med tror jeg, den der? Nice. Kom. Kommer du have flere? Ah! Det er selvfølgelig uheldigt. Hey. Jeg får da fejre dig herovre. Og jeg har ikke noget minimap. For fanden, det er det glemt eller? Hvorfor tager du hele tiden af? Fordi jeg spiller creative. Wait, jeg var et tag. Jeg ramte træet. Okay. Okay, wait, der er flere. Okay. Ja, op på... lige der. Aha! Han er sgu da en gud med sådan en der. Fuck. Dagen, de opdager mig. Stik den ligesom ham, der vi dræbt. Okay. Er der en den baller, der var den tre? Ja, jeg kører en baller. Ja, men jeg tror bare, det var vores, vi trivede. Splut. Jeg står lige det her granater et eller andet sted her, så. Ja. Ja, nok en. Wow. Jeg kastede mig helt tilfældig. Der var altså ikke det der skud, han er love. Han... Men var det ham den anden? Det er ham den anden, altså. Fuck! Åh, lol. Ja, nej, jeg rammer en begge to med den der. Okay, så er der en, der boost, eller ikke? Det er en nok. Okay. Den er jeg oppe på. Racing. Nej, ah, der. Ja. Nice. Det er whatever den her nu skader. Han er lige ham her. Han er nok. Ja, ham nice. Det var et meget uheldigt skud, men det tager jeg. Kommer der nogen på dyb? Han er ret hårdt, ja. Au. Han skal måske have et chok. Jeg ved ikke, han ramte mig ikke et eneste gang, nogen af dem. Jeg ved ikke lige. Nej, de ramte mig! Jeg har et big shield og mini steder. Det var 180. Det er lidt mere. Sådan. Aha! Fisage. Oh god. Oh god. Dang it. Så sød den er. Den er da så fin. Det er en hovedøsset. Jeg er død. Ja. I'm getting in. Ja, de er ude øst. Jeg er lidt low. Han har et HP her med. Ja, men jeg har ikke noget at bygge med. Dang it. Giver de så liv, eller giver de skjold? Ja, det er kun liv. Okay. Ad, hvad er det her? What is what? Oh, what? Ej, den, fuck, hvor mange. Og så er sådan en portal. Ja. Ja, det er lidt godt. Fuck, jeg bliver bange, igen ind. Hvor er den henne? Nej, hvor er jeg nu henne? Jeg er her. Jeg læser godt om den på Twitter. Hvor er den her, eller? Det er sådan noget, det er sådan noget fra det her Stranger Things, der skulle være sådan en portal, ikke? What the fuck? Fuck, det ser klamt ud. Ja, det ser rigtig mærkeligt ud, faktisk. Over to se parasol. But I'm done with my persona. Det er ikke... Jeg tror, jeg mangler en. Ui. Lige nede under. Hit it. Kæmpe manhunt. Der er nogen, der lige hoppet af et board ind i midten. Døren er fall damage. Han blev knocked af fall. Okay. Great. Det er jo måske lige et kæmpe kill til mig, hvis jeg kan finde ham. Easy kill. Slå hans ven der. Ja, for jeg fik ham, der var nok.
stå her. Jeg kan ikke komme ud. Han har mange traps. Oh, I totally forgot that. Hvad er hun på mig? Nå, vi kan. Nice. Oh my god, couldn't eliminate it. I can beat it with a great fall. You hate to see it. Kan jeg komme ned og dø? Jeg er ikke så god til det. Okay. Okay. Ah! Wait, hvad? Hvordan? Fanden what? Hvordan fanden? Hvor skader den? 5 sekunder. Fuck! Han tager den... Okay, jeg havde what? Ja, det forstår jeg ikke, hvordan det skete det der. Se, jeg kan bare ikke ramme. Jamen, det er jo bare bloom, det er jo ikke din skyld. Jamen, det er fucking... Du skal tættere på, skal du også. Jeg skal bare lige connecte lidt her, så der er en i. Og du bliver spliffet en ned. Hvorfor har du gået på at impulse ham ud af... Kan du kan impulse ham ud af impulse shop, ikke? Eller kan stinks på, om de er også gode. Han sidder deroppe, han sidder helt oppe der. Sidder han? Åh, men han sidder med en fucking sniper. What? Ah, okay, det er måske ikke lige det, jeg havde regnet med. What? Oi. Okay, jeg rammer ingenting. Okay, nej. Fair nok. Get dang it, mand. Han bliver ramt i stolen også. Same. Husk, du er ikke redeployer. Nu er jeg lige sådan som det. Øj! Ramte jeg ham? Nå, jeg troede, det var dem. Når jeg føler, jeg rammer ham, så rammer jeg ham. Når jeg så føler, jeg rammer ham, så rammer jeg ham, ikke? Åh, det ser bærkeligt på min skærm. Jeg kan se, at stå sådan over vandet der. Okay. Det var ikke sådan. Det er kæmpe sneaky, det der. Det er et upgrade. Så hen til, det er den forkerte vej. Det er der, det er ikke mod bussen. Jeg skal da den der vej rundt om. Nej, han ligger op der. Jeg skal ikke fight. Tiny. Okay. Nå, så fighter jeg der. Okay. Så fighter vi. Ja, ja. Du skal jo fight dig i vejen derfrem. Ja, du er godt nok langsom. Det. Jeg gør for det, vi spiller overhovedet ikke på samme måde. Okay. Ja, jamen, du har ham. Hvad er den bygget? Combat, den går lige lidt mere rundt. Ja, du har sgu. Bare sgu. Ja, den her. Er lidt bedre end en tag. Ved du, hvor han er? Hey, what? Hvorfor rammer det der ikke? Ja, se, den rammer bare lige pludselig helvedes til. Easy ball hack. Det var kæmpe først, kan man sige. Hun fattede ingenting gør. Det har jeg faktisk ramt lidt okay. Og der er ikke på dronen også. Nej, hvad? Hvor kom hun nu fra? Hang med. Det ved jeg. Wow. Nigger trigger, okay. Ja, der er en her, han skaldede mig lidt ind. Der er hans ven, kommer. De kommer herover nu. Ja, det er ikke hans venner. Ja, men jeg er lige gang med en anden. Okay, jeg lukkede en her. Hej, jeg prøver at komme over mod dig. Åh, han havde ikke engang noget healing. Jeg har ingen match. Han er død, han er.
Nej, det blev også. Det virkede ikke. Ej, så ramte jeg bordet i strømmen. Ej, det var altså fedt, hvis det var en person. Ja. Han er altså en storm. Ja, nå, jeg dræbte en. Åh, oh, cool. Ja, han er helt derom. Han var der, har man sgu ikke se. Han gemte sig bag en træ. Okay, det var det. It was unfortunate. Jeg har fået den mørke robotkylling. Fedt, man. Kæmpe nice. Der er jeg nødt til, at jeg er så glad, at jeg er nødt til, at I skal teste ham. Nej, nej. Kom ned her uden at dø. Der var langt noget. Nej, han er... Nå, Erik, jeg har ikke lige ramt ham her. Jeg er nok en. Ja, sådan en gruppe... Wait a minute, hvad er det her? Der er en fortbite. Ja, det er da lille mærke. Ej, det vil jeg godt skrive dig, men nu... Så... Sådan der, nu kommer jeg. On my way. Det er bare lige... Yes. Fuck off, bitch. Okay, what? Han... Det burde du have det over for at spille. Altså, den kommer ikke op. Så har du den ikke. Han står bare helt stille op med en sniper. Gad godt, han sniper lige nu. Der prøver jeg lige for med min surprise-pistole. Er det en battle pass? Ja, det er en battle pass ting. Det er alle tingene. Sådan. Jeg tager ham en gang med en pistol for 20 skjold, så nu piker han ikke med. Wow. Og så døde jeg for det. Nej. Nej. Døde han helt, eller blev han langt? Han døde. Han har været død for dronen død. Nå, det er bare, hvad han døde. Åh, jeg er på Insta. Åh, der er nogen, der shopper mig. Der er en her om 1 HP. Ja. Han har 1 HP. Nej, nok. Ja, jeg kan bare ramme. Åh, her er mine til dig. Ja, mit. Okay, så er han ved at være ramt i pakket godt. Ja, men jeg fik et kill på en, hva'? Jeg har skaldet en heroppe. Der er en mere. Han er levet. De her så er dangerous afsniper. Han er da henne nugt. Der er en, der lander en bagfra. Lander op i et træ. Wait, what? Var det ham, der skød mig? Hvem fanden var det, der skød mig? Fing nok. En med 1 HP, og jeg har så smart over. Og lige stay alive, hvor han henne. Lige noget af mig, jeg har 1 HP. Jeg prøver lige at få nogle liv ind. Død der. Død, ja, vent, død der. Jeg er der bare. Jeg prøver lige at få nogle. En anden død. Han er lukket ham der. 1 HP, han død. Der er en mere nede under os. Ja, det er mange af dem der. Ja. Bå. Så er det bare væk. Ja. Welcome in! Fønne står ude øst. Ja. Hallo. Han død. Okay, du fucking fejrer lige nu. Der er mig en ting. Ja, vi er så på skud. Har du shotgun-skud? Han går ud i stormen. Det er en spændende strategi. Han kommer ind igen der. Han er død. Skal han ramme mig der? Okay, what? Jeg er kæmpe low her. Jeg ved ikke, hvordan han ramte mig så meget der. Nu må han altså slappe af med den der. Ain't enough. Nej, hvorfor? Ej, jeg hader den, jeg er så fucking meget. Ja, han kunne have sådan. Ja, til sidst, der er den rigtig OP. Det går bare kæmpe op. Fordi de er sikkert low efter dem, der var lige før. Så det du siger... Altså, de har helt op. De så bøller derinde. Jeg har en bedste idé her i verden. Jeg er du klar til verdens bedste idé? Ja. Ja, for øje. Get absolutely lasered. Men videre. Kom bare for mig. Han er 1 HP.
Han død. Så, der kommer flere. Der er nogen andre lande. En nok. Det blev kritisk, det her. En lille, ja. Ej, han bygger bare til månen. Ikke, han bygger lidt meget. Ej, helt lov. Der er et chok hernede, du kommer til at få det. Åh, han er low, han er low, han er low, han er low. Det er også masser. Han er død. Lækker et chok dernede, eller så. Det er jo. En nok. Jeg tror den anden, det er ham, der var låge, og så de døde begge sammen. Der er lige nogen, der er skudt. Yeah. Hvor er der, man er ikke død nu? Like what? Wait what? Der er tre mand her nu, jeg tror, der er tre mand. Se, altså det er dit skyld, det her. Ja, det er det måske. Like what, hvordan er det ikke død? Hvordan er han? Han er død. Er det... Ej! Hvorfor fanden? Kevin, hvad? Du er det stedet ligesom dig, når du ser kill, så bliver man også sådan lidt... Og så misser jeg måske lige et par skud på. Nej, ikke når jeg ved, at zonen er på vej, og de er lige på kanten. Okay, det er min. My bad, my bad! Hun er derinde. De er begge to derinde. Nok. Kan snapper mig, makker! Ja, jeg blev selv ramt, men jeg tror, han skød efter mig også. Med et eller andet. Hvor fik jeg. Jeg fortsætter bare med at... Jeg snæs. Det er det bedste våben til at smadre en trap der. Det tager lidt tid, kan jeg også se. Tag den. Ej, så rykker hun så der. Hvad fanden laver? Hvorfor går hun det? En tønder der også. Det går, det er godt, hvis du rykker der med. Jeg ramte den 100. Han nokkede den ene. Nice. What? Han kom ind igennem en what? Hvordan fanden kom han ind i? Oh my god, this game is stupid. Det kan jeg godt imens du racer. Nej. Jo, han prøver at gå lige ind. Wait. Ja, han er nok helt lidt. Han er på healet. Han er meget low. Må han være. Altså, han kan nok heale meget. Tyrup! Har du en bandage? Læg også medkit bagved os. Jeg har lige et medkit til dig op i den her. Big shield. Har du minis med? Jeg har to. Okay. Hvorfor røg jeg af midtvejs? Hvad fanden spil? Kan man blive sniped af en zipline uden at rappe? Men det kan man ikke. De har set mig allerede. Ah, det. Og man rammer alle skud, så gør den ondt. Bang on! Ja, det der med, at jeg godt kan lide at ligge ned, ikke også? Det har jeg lige arvet i det her game. Det er simpelthen uheldigt. Hej! Han er low. Han døde der. Jeg fik ham i stormen. Sådan der, og du vil lige få den. Lidt launchpad, så hvis du kommer på den, skal du også vælge for. Ish. Den sted, jo. Ja, det er faktisk ret imponerende. Der er lige nogle paller. We don't mind us. Så vi bare lige at chill bag dem der, så vi lige bruger for mange mand. Ja, det kan vi godt. Har det udsat os? Nej, jeg tror ikke. Nej, nemlig. Kæmpe sneaky. Jeg tror, de har set os nu. Nej, det har de ikke engang. Spinder det her ikke også. Så er det rigged. Åh, han er hvid. Han døde der. Funny. Nice, man. Knockdown simulator. Se, er det derfor, man bare teamwork og hjælper hinanden med stormen også? Ja, det er dumt. Det var nok det en gang, men vi var to gange i det samme game. Mindst deserved win i hele verden. Ja. Oh, yeah. And I love it.